Jeg skulle have en scene med to små lillebrødre, der skulle dylde os med rødende himler. Og det vil jeg sige, altså en ting, det er at få en aftale med den, der sådan går i 5., 6., 7. klasse. Det er straks meget, meget sværere at få en aftale med den, der går nede i børnehaveklassen, når nu man har fået det her prædikat, at man er børnelover. Jeg ved ikke, om I kan se det for jer. Lille ven, kan du tænke dig med til mig i morgen og lave en scene til en film? Så skal du få 5 kroner bagefter. Jeg siger jer, det er sværere end I tror. Men sådan en dag, jeg stod hjemme i haven og brændte bål af, så simpelthen som selv fra himlen ud af hækken, kom der 2 vidunderligt snottede valpe, Ronny og Per. Om det var med til at brænde bål af, ja, det kan I sørge med tro, I mor, vi brændte bål af. På et tidspunkt, så stod Per, der brændende flagrer, de leverer, så råber Ronny det bevingede ord. Det brænder i luften for dealen. Hvad må Jesus siger, mener jeg? Det brænder i luften for dealen. Hvad må Jesus siger, mener jeg? Ronny, han gik op i søndagsskolen op i Betania. Og der siger man åbenbart for dealen, hvis man skal udtrykke sig kraftigt. Nå, jeg fik en aftale med Ronny og Per. De ville godt komme dagen efter og lave en scene til en film, hvor de skulle dylde os med rådne æbler. Og det kunne da godt være, at pointet var, at de ikke vidste, hvad dylder betød. De kom så. Jeg fik lavet en scene. Alt sammen var den skønneste år. Men så havde problemet. Skulle jeg nu stikke dem en 5'er hver? Børnelokkeren. Jeg er ikke helt sikker på, at min løsning principielt var så meget bedre. Men jeg gik ned i kælderen, og så fandt jeg en gammel defekt. Den hed pistol. Den fik Per. Og så havde jeg en gammel defekt stopur. Det fik Ronny. Og Ronny gik hjem til onkel Walter, der reparerede stopuret, og kom dagen efter og sagde, tusind tak for kompasset. Så fremover, der klokken dem var 2, så var det Søren og Lars, og klokken 3, så var det Rømme min mor. Niels, det er Ronny og Per, der skal til at riste brød. Og lige sige, ja nu kan I ikke se det, det er sådan nogle små størrelser, ikke? Søren og Lars, de elskede, når Ronny og Per kom. Simpelthen fordi, de lukkede de mest utrolige gloser ud. Jeg går lige vende tilbage sådan til selve instruktionssituationen. Det, der handler om, det er i et kort øjeblik, at fange en særlig intensitet, en særlig udtryk, en særlig betoning, og meget ofte, især med de helt små børn, bruger jeg at syde virkningen frem. I drenge er der en scene, hvor 2 små drenge de er alene hjemme, det er regnvejr, og så foreslår Kristen, at de skal gå ud på badeværelset og lege bar. Og hvad det er, det ved Ole ikke. Kristen ved det vist dårligt nok selv. De går ud på badeværelset, låser døren, hvor Ole godt ved, han ikke må, og så viser sig, at lege bar, ja det er altså at klæde sig af. Altså en gensidig striptease. Scenen er lavet med tilfældig snyd. Først får vi Ole ud, det er ham der, hvor han skal stå. Jeg stiller mig på Christens plads, sætter kameraet og lamperne op, det går der på timer med, og så siger jeg til Ole, okay Ole, nu skal jeg smide tøj. Ja, ja, siger Ole, og begynder uden videre at smide tøjet. Og det gør han, fordi jeg er selvfølgelig på forhånd grundigt har snakket med ham om, at der er sådan en scene i filmen, hvor du skal smide tøjet, og grundigt snakket med hans forældre om det, det er klart. Men netop fordi det er en klar aftale, så gør han det uden videre. Og det var heller ikke meningen, han skulle altså gerne være en lille smule generet og sådan lidt myfin, ikke? Så mens han begyndte tøjet af, ja, så begynder jeg også at smide bukserne. Og det er den voksne mand, pludselig står der og tager bukserne af, det er simpelthen så pinligt. Nå, jeg må lige pointere. Kameraet står så lidt, så kun siger Ole. På den måde tager Bento tøjet af, så siger jeg til Ole, okay, undskyld, så tager jeg på igen. Og mens han gør det, så presser vi ham, for det skal vi nemlig også bruge. Så går Ole ud, Kristen kommer ind, fylder rundt med lyset om kameraet, så siger til Kristen, okay, Kristen, nu skal du smide tøjet. Ja, ja, siger Kristen, og begynder uden videre smide tøjet, og nok en gang begynder jeg at tage bukserne af, og nok en gang, nå. Og hvem har bare tilbage at klippe mellem de pinlige, signerede blikke, de hver for sig har sendt til mig, tror man, de sender til hinanden. Så sker der den pinlige historie, at faren pludselig kommer hjem. Og drengene bliver grebet og rejser og skynder sig for det tøj på igen, og den gale arme i de gale ærme, på den vi skal bruge, der hvor jeg stresser dem. Og pludselig tager faren i døren ind til badeværelset, som jo er låst. Men der er en materet glasrude, så man kan se hans kontur udenfor. Og der skal Ole så se op mod ruden med filmens vigtigste udtryk. Nemlig skyldfølelsen omkring det seksuelle for første gang. Og det skulle man da synes måtte være rimelig nemt at snyde frem. Og det var også en egen fornemmelse, så vi anbragte Ole, vi startede i kameraet, uden Ole har opdaget det, og på det hemmelige tegn kommer min lysmand Barney udefra, rusker døren og siger, Ole, du har klemt sig i sko på plads.
Og Ole han kigger op og roligt mig og siger, den hopper jeg sgu da ikke på. Det har jeg simpelthen lyttet ham så mange gange, ligesom han lærte, at det var ikke hvad som helst, han skulle tro på. Og så var jeg på mig på det. For selvfølgelig kunne jeg godt begynde selv at overfuse den lille dreng. Der er bare det ved, jeg har brugt utrolig meget tid på ved hans fortrolighed. Hvis han ved andet øjeblik kunne risikere at blive overfuset af mig, ja, så er det en fortrolighed, der går fløjten for det første. Og for det andet, jeg er ikke sikker på, at hvis jeg begynder at overfuse ham, så har jeg fået det rettet sådan lidt måbende udtryk. Det bliver nok mere for trygt. Han vil nok se det i jorden. Og for det tredje, så er der sin sag at stå og overfuse en lille dreng, så ingenting har gjort. Man kan godt starte med det bedste intention om, at nu skal man have et godt og forskrækket udtryk frem hos drengen. Men det øjeblik, man ser hans ægte og ulykkelige udtryk, så er det faktisk meget, meget svært at fortsætte. På den anden side, taxameter og tigger. Og instruktøren skal ikke ryste ret meget på hånden, før hele holdet bliver demoraliseret. Og det koster omkring 200.000 om dagen på en normal 8 timers arbejdsdag, når vi filmer. Så man når virkelig at føle, at nu kokser alle sammen. Derfor er så også selvfølgelig så meget desto sjovere, bedre at fortælle, hvad så var vi fandt på. Det vi gjorde, det var, at vi anbragte Ole igen. Vi startede igen klammer, uden Ole havde bemærket det. Og på et hemmeligt tegn kommer nok en gang barne udefra, husker i døren og siger, Niels, jeg kan godt sige dig, jeg er kraftedeme træt af skide film. Du kan godt pakke sammen, jeg er gået, farvel. Det udtryk sidder i filmen, skyldfølelse omkring det seksuelle for første gang, skyldes, at jeg får en skideballe af lysmanden, uden stærk streng at tage en kæftskade af det. Ja, jeg kan godt fra nu af til i morgen fortælle anekdoter med de her numre, vi lavede tidens løb. Men nu der er i drenge. Der har vi en scene, hvor to små drenge de er kommet i seng. Lyset er slukket. Kristen sover på madrassen inden for en Oles seng. Og så siger Kristen, Ole, kom lige herned. Jeg har noget at fortælle dig. Så kravler Ole ned i seng til Kristen, og så siger Kristen, det er en hemmelighed. Du må ikke sige det til nogen. Kan du sige, hik, hak, kniv, brak. Og Ole siger, hik, hak, kniv, brak. Godt, siger Kristen. Så trækker han dyne op over hovedet på dem begge to, og så har han sådan en gammeldags læbelykke, som man tænder. Og så lægger det sammen den her hule under dynen og væsker sammen. Og så fortæller Kristen følgende forfærdelige historie. Derinde jeg bor, har en dreng, der hed Bitte Kurt. Sådan bro, der styrtede sammen. Sådan fik cement i røvhullet. Sådan ikke kunne skide. Og så gik der lang, lang tid, og hans mave voksede og voksede. Så kom han på hospitalet og blev opereret. Og så kom han lortet ud. Du kan tro, der var meget. Der var mindst 7 baljer fulde. Må du sige til nogen, kan du sige, kig kak, hende pak. Ole siger, kig kak, hende pak. Godt, siger Kristen. Og så er der helt stille, og så siger Ole. Hvor meget lort var der. Der var mindst 7 baljer fulde. Se, der skal I have.